Ja, det er min første video i 9 måneder. Jeg er med. Jeg har haft alt for meget tid til at ikke at lave noget. Jeg har spist en masse rullepølse i de 9 måneder, som jeg ikke har lavet videoer. Jeg vil gerne sige tak til Ama, fordi jeg vandt kagekampen med mine fantastiske kanelsnegle. Vandt du det? Ja. Seriøst? Kender I det der hedder Poetry Slam? Det er mega kedeligt. Sig til din lærer, at du ikke skal det. Noget pedoslam, altså. Jeg er sådan en lille pumper. Det er koldt, den her. Jeg er en rev. Kan I lige holde lidt kæft? Det går igen. Det går igen, ja. Det er ikke værdigt. De har ikke værdigt for dem at være ved os. Det må de ikke. Det må de ikke. Det må de ikke. Og der er også sådan en masse, der har spurgt om, hvad det der gammer, det betyder. Men fuck jer! I får det ikke at vide! Nej! Det er kun mig og Sejr og Anton, der får det at vide. Så kan jeg godt lade være med at stille flere spørgsmål. I hipsters. Shit, jeg kan ikke komme ind. Gangster. Bad boy. Fuck jer. Ses.